Livets bog, bind 5 af Martinus, om det evige liv. Vi er i gang med kapitel 14, og vi er kommet til del 27, om J-mennesket. Og vi læser fra stykke 1887. J-mennesker, eller alle de væsener, der lever i selvoplevelsen af denne kosmiske viden eller bevidsthed, er altså væsener, der har oplevet den store fødsel. De udgør det absolut fuldkomne menneske. Da deres indvielse eller store fødsel organisk er vokset frem som et resultat af deres fremtrædende udviklede kærlighedsevne, adskiller den sig i allerhøjeste grad fra alle eventuelle fysisk-tekniske indvielser, der er overført på mennesker ved hjælp af mennesker. Den store fødsel kommer ikke ved noget menneskeligt bud eller nogen menneskelig vilje eller tilskyndelse. På samme måde som den fysiske fødsel er en proces, der indtræder, når fosteret har nået den dertil egnede modenhed, således er den kosmiske indvielse eller fødsel ligeledes en organisk proces, der indtræder i menneskets psyke, når denne har nået den herfor egnede modenhed. Det er denne modenhed, der begynder at vise sig i H og I mennesket. Det indviede væsen er derfor i virkeligheden kun et fremskredent I menneske. Når denne modenhed begyndte at indtræde i I-menneskets psyke, har det hidtil været således, at der ikke mere var betingelser for, at dette væsen kunne udvikle sig videre her på jorden. Og dermed ophørte grundlaget for samme væsens genfødelse eller inkarnation i jordsfæren. Når det fremskredne I-menneske således ikke mere kunne udvikles videre her på jorden, skyldtes det den omstændighed, at den åndelige modenhed, som væsenet var besjælet af, affødte en absolut uafviselig trang til oplevelse af hele livsmysteriets løsning, og det heraf affødte virkelige både fysiske og psykiske verdensbillede. Denne trang kunne kun tilfredsstilles med en oplevelse af sandheden eller verdensbilledets struktur i en helhedsanalyse, der var en virkelig vågen, dagsbevidst kendsgerning eller videnskab. Et I-menneske har jo for længst overskredet det stadium, hvor tro og hypotese eller dogmer kan være fuldgyldig tilfredsstillelse for dets åndelige hunger, samtidig med, at det også har tilbagelagt det materialistisk gudløse stadium og den heraf følgende mørke skæbneregion. Det er i kraft af dets seksuelle polkonstellation nået op i humanitetens eller næstekærlighedens sfære. Men det mangler kosmisk viden, rent bortset fra de ganske mikroskopiske kosmiske glimt, det under tiden kan have oplevet.
Her på jorden har der hidtil ikke været nogen som helst ydre mental svære af en sådan højde i udvikling, at analyserne af livsmysteriet eller verdensbilledet i sin psykiske tilstand forelå som tilgængelig konkret videnskab, der kunne efterforskes og dermed opleves som kendsgerning. Den højeste konkrete eller absolute viden inden for jordmenneskeheden var den materialistiske, der ignorerer, ja ligefrem bekæmper den virkelige åndsvidenskab ved at benægte det udødelige jeg i det levende væsen. Og ligeledes benægter det samme levende udødelige noget eller jeg bag universet eller selve verdensaltet. Den benægter derved i virkeligheden alt liv og har kun tilfældighed som livets første og sidste årsag, som dets alfa og omega. En sådan livsoplevelse kan hverken give grundlag for moral, næstekærlighed eller kontakt med forsynet eller guddommen. Den befordrer derimod en total åndelig blindhed eller uformuenhed i det felt eller den mentale sfære, hvor dens eneste adgang til oplevelsen af den allerhøjeste viden om livet eksisterer. Da denne højeste viden, der også i Bibelen er betegnet som talsmanden den hellige ånd, udelukkende er det fundament, på hvilket hele verdensgenløsningens princip eller menneskehedens frelse eller befrielse fra det dræbende princip, dets totale forvandling fra dyr til menneske, er baseret, vil man her kunne forstå, hvorfor der ikke følger fred, lys og lykke i den rent kolde, gudløse, materialistiske videnskabs spor. En materialistisk, gudløs, mental svære måtte jo uundgåeligt blive til det helvede eller ravnerok, der nu mere end nogensinde kulminerer i alles krig imod alle. 1889. Med hensyn til den religiøse side ved livet er dens højeste stadium på jorden kun instinktets eller troens, der kun er baseret på facitter, der er forkyndt uden nogen som helst begyndende logisk udredning og for intellektet eller forstanden acceptabel analyse. Disse facitter er således kun dogmer, hvis udredning mere eller mindre er overgivet til fantasien. Dette har så igen bevirket eller affødt alle de forskellige mere eller mindre fantastiske, særlige opfattelser af de religiøse dogmer, der i stedet for at forene og samle menneskeheden har adskilt dem i sekter og samfund, der indbyrdes kulminerer i intolerance eller gensidige forfølgelser. De holder nemlig hver især på, at deres specielle opfattelse er den absolut eneste virkelige, og at de andres er falske og fører til fortabelse. Dette bevirker så igen, at ravnerok, helvede eller alles krig imod alle, også her inden for de religiøse områder, besætter væsnerne og samfundene, akkurat ligesom den besætter de materielle nationer eller stater med egoistisk selvdyrkelse på bekostning af andre landes førlighed og normale velvære. 1890.
Et væsen, der er nået op over denne det dræbende princips kulminerende bevidsthedssfære, vil umuligt kunne trives i den, så længe det ikke har intellektuel eller absolut viden bag sig, og ikke kan støtte sig til en serie eller flok af andre ligesindede væsener. Denne massernes endnu fremtrædende, dræbende, fysiske og mentale krigsmentalitet ville være så overlegen og så suggererende for det, som vi senere skal se meget ensomme, modne i menneske, at dette måtte komme til at tvivle på sin egen psykes særlige struktur. Det ville ikke kunne overvinde denne tvivl. Almenhedens mentale indstilling ville virke som en umådelig suggestion. Den ensomme skikkelse måtte uværligt komme til at tro om sig selv eller sin psyke, at denne var abnorm. Medens massernes indstilling eller opfattelse måtte være det normale. Denne massesuggestion ville dermed udslette det samme væsens lyst til livet. I det nævnte suggestion ville betyde, at det skulle leve i tankebaner og livsvaner, som det for længst havde udlevet, og derfor måtte føle en kulminerende lede ved. Men heldigvis er der orden i verdensstrukturen. I Guds rige kan der ikke foregå noget, der virkelig er unødigt. Væsnerne kan ikke holdes nede i et helvede, de ikke har noget som helst til fælles med eller dragning imod. Og hvis konsekvenser de for længst har udlevet i deres bevidsthed. Væsner, der er vokset op til livsbetingelser, som jorden ikke kan yde, kan ikke mere inkarnere i dens sfære. Det levende væsen kan kun tiltrækkes imod svære, der har betingelser for dets videre udvikling. Derfor måtte det fremskredne i-menneskes inkarnation på jorden ophøre med dets vækst ud over det dræbende livsprincip eller med dets tilegnelse af den fuldkomne humane tendens. 1891. Medvirkende til denne i-menneskets døende mulighed for at fortsætte sin inkarnation i jordsfæren, var i høj grad den omstændighed, at det ikke blot afveg fra alle andre eller almenheden ved sin særlige mentalitet eller bevidsthed, men også dette, at det var så langt forud for almenhedens trin, at det var en af dennes alleryderste forposter opad imod det fuldkomne menneskerige. Det var således ikke sammen med eller omgivet af en så fyldestgørende flok af ligesindede, som det menneske, der befinder sig lige på almenhedens trin. Ja, det var så at sige helt alene. Hvis vi siger, at der kun fandtes et i-menneske for hvert 100.000 af andre mennesker, så har vi dermed et symbolsk billede af forholdet. Selvom dette ikke skal udgives for at være det nøjagtige matematiske tal. Det er i virkeligheden zoner, der er i virkeligheden zoner, hvor det færdige i-menneske er så ensom en skikkelse, at der forekommer flere hundrede tusinde andre mentale mennesketyper for hvert i-menneske. Men dette ændrer sig jo samtidig med flokkens vækst hen imod i-menneskets trin. Når almenheden engang er nået frem til dette stadium i udvikling, vil dens flok jo hovedsageligt være i-mennesker. Der vil i-mennesket ikke mere være en ensom skikkelse, men derimod leve iblandt millioner af ligesindede.
men der bliver det endnu primitive og med inhumane tendenser fremtrædende væsen, altså den væsenstype, der nu udgør det almene flokvæsen, der bliver det en ensom skikkelse, i det det udgør et af de sidste væsener i jordmenneskehedens bagtrop i dens vandring ud af det dræbende princips zone. Kan man se tigeren her til venstre eller højre for mig? Ja, den bliver også alene til sidst. En uddøende art, i hvert fald på denne planet. 1892. Når I-mennesket havde nået en vis modenhed, måtte det som nævnt inkarnere på en anden klode. Ligesom man kan forestille sig, at primitive væsener i fremtiden måtte inkarnere på en anden klode. Forfra. Når I-mennesket havde nået en vis modenhed, måtte det som nævnt inkarnere på en anden klode. Der var så meget højere i udvikling, at livsmysteriets løsning, eller det virkelige evige verdensbillede, var en absolut konkret og almen gyldig, vågen, dagsbevidst kendsgerning, og hvor den store fødsel var en daglig begivenhed. Ligesom den fysiske fødsel er en daglig begivenhed her på det jordiske plan. Her gled det modne I-menneske med det samme ind i tilegnelsen af åndsvidenskabens kosmiske analyser. Disse blev til A-viden, hvilket vil sige til kundskab baseret på realistiske kendsgerninger. Dernæst blev de til daglig praksis, der er det samme som B-viden. Men igennem den daglige praksis blev de til C-viden, der igen er det samme som selvstændig vanefunktion eller talent, eller det, der andre steder bliver kaldt automatfunktion. Og med sin væremåde kulminerende i humanitet og næstekærlighed, og sin psyke, sin intellektualitet, kulminerende i den højeste viden, var i menneskets åndelige og fysiske vibrationer i en sådan tilstand, at de blev af samme bølgelængde som universets grundtone, eller den absolute kærlighedsenergi. Og i samme øjeblik som væsenets psyke dannede kontakt med denne bølgelængde, indtrådte den store fødsel. Væsenet var der ikke mere et dyr, men et menneske i Guds billede. Det var heller ikke mere i den dræbende zone. Det kunne det ikke være jo. Det skulle nu begynde det virkelige vågne liv, hævet over den kosmiske død, som det nu i år millioner havde gennemvandret eller tilbagelagt. I-mennesket er dermed blevet til et J-menneske, hvilket igen vil sige til et Kristusvæsen. Det er et med guddommen, og dermed et med vejen, sandheden og livet. Et sådant væsen er nu besjælet af kosmisk bevidsthed, hvilket vil sige fyldt med den hellige ånd. Det har oplevet det, der i Bibelen udtrykkes som Kristi genkomst. 1893. Kristi genkomst i skyerne er jo uden på det tredje testamente omslaget. Det er ligesom en livmor, en åbning i midten af himlen. Der kommer Jesus, Kristi genkomst. Men han kommer jo ikke, som det er tegnet der, som man tror i Bibelen, i skyerne. Men det er jo et billede på, når Kristus-energien vågner i individet. Så det får altså for
kosmisk bevidsthed. I Bibelen udtrykkes som Kristi genkomst den hellige ånd. 1893. Kristi genkomst betyder således i virkeligheden kun kosmisk bevidsthed. Med kosmisk bevidsthed er mennesket nået op til det udviklingsstadium, hvor det har tilegnet sig den samme mentale frigjorthed, den samme evne til at se med kosmisk klarsyn og med den samme kærlighed eller lyst til uselvisk at elske, skabe fred og glæde for sine medvæsener og omgivelser, som den Kristus manifesterede. Kristi genkomst er altså det samme som at blive beriget med den samme bevidsthed som den, der forvandlede Jesus af Nazaret til Kristus. Og således bliver alle mennesker med den store fødsel forvandlet. Fra at være en Jesus af Nazaret, født i krybben, det autentiske foto af Jesus er her over mig, og et lille et der, og der er også et der. Det er Sai Baba, der har fremmaterialiseret det, der er Jesus 29 år, det er et foto. Før, og han har været i Østen og blevet indviet ifølge Sai Baba, før han skal lave sin mission. Nå, det var et sidespring. Og således bliver alle mennesker med den store fødsel forvandlet fra at være en Jesus af Nazaret, født i krybben, hvilket her vil sige en person født iblandt folkets almenhed uden nogen synlig ydre glans, bliver et hvert jordmenneske igennem den store fødsel forvandlet til en Kristus. Vi har i tidligere videoer her om af det højeste ild, det 14. kapitel, som vi er i gang med, været inde på mysteriet Jesus og jomfrufødsel, at han selvfølgelig blev født på normal vis, da man ikke kan få børn med Helligånden, men altså kun må fødes. Hans mor var hans mor, og det var en helt normal fødsel. Det har Martinus sat på plads i en tidligere video, vi har læst op af ham. Ja, når denne tilstand i Bibelen betegnes som Kristi genkomst, skyldes det den omstændighed, at jordmennesket, før det når til det stadium i udviklingen, på hvilket det møder den store fødsel, allerede uundgåeligt i tidligere liv har mødt og været i berøring med en Kristus bevidsthed, nemlig det pågældende væsens verdensgenløser. Fordi vi jo repeterer vores tidligere liv, så det vil sige, at hvis man når frem til sådan noget som 30-årig, så har man jo haft det i sit sidste liv, eller de nogenlunde foregående, tættere på liv. Ellers har man jo ingen forudsætninger for at komme så langt. Det samme med et talent, der blomstrer her. Det har man jo så trænet tidligere. Alle væsener er jo i de udviklingsstadier, hvor de levede på tro, blevet ført af væsener, der i udvikling var langt forud for den menneskegruppe, hvis åndelige liv de skulle forme og skabe. De sidste og mest udviklede af disse væsener havde i større eller mindre grad haft kosmisk bevidsthed, der jo i tilsvarende grad er det samme som Kristus bevidsthed. Efter dette møde med et Kristusvæsens bevidsthed og væremåde i den ydre verden, vil individet eller jordmennesket engang senere i sine liv atter komme til at møde en Kristusbevidsthed og væremåde. Men denne gang finder dette møde ikke sted i den ydre verden, men derimod i væsenets egen indre verden. Ja, hvilket igen vil sige i dets egen bevidsthed, mentalitet eller psyke. Det Kristusvæsen, det møder, er nemlig udelukkende kun dets egen igennem den store fødsel fra jordmenneske til Kristusvæsen forvandlede tilstand og væremåde. Denne væsenets tilegnelse af Kristusmentaliteten eller kosmisk bevidsthed er den eneste absolute, sande
Kristi genkomst. Jeg har så tit tænkt på de mennesker, som Martinus mødte. Vi sidder lige ved siden af Pile Allé her, hvor han boede hos havevagten her fra Søndermarken og den familie. At de mødte jo en verdens genløser. Jeg har så tit tænkt på, om de har mødt ham i tidligere liv, eller hvordan og hvorledes det hænger sammen. Dem, der var tæt på Martinus, som det har været en frugt af et forudgående møde, at de har mødt ham før, og så har de været så heldige at komme i berøring med ham igen. Men derfra så til, at det er en indre ting, det er ikke at møde, selv ikke at møde Martinus, men det er altså en indre ting, der sker. Det er, så det er ikke en person, man møder. Men det må alligevel have været fantastisk at opleve det. Ja. 1894. Med hensyn til den store fødsel, har den som nævnt ikke hidtil været tilgængelig på jorden. Den hører en højere verden til. Denne højere verden er altså en verden, hvor almenheden for længst er blevet til jødemennesker eller kristusvæsener. Jeg sidder også her i Allégade ved siden af Frederiksberg Kirkegård, og Martinus ligger i sit mausoleum her, 400-500 meter her bag mig. Det er jo også en utrolig ting. Men det er jo ikke noget, man skal dyrke, men jeg synes alligevel, at det er fantastisk. Nå, det er denne verden, Kristus hentyder... Undskyld, vi tager forfra. 1894. Med hensyn til den store fødsel har den som nævnt ikke hidtil været tilgængelig på jorden. Det kunne kun lade sig gøre på andre planeter. Den hører en højere verden til. Denne højere verden er altså en verden, hvor almenheden for længst er blevet til jødemennesker eller kristusvæsener. Det er denne verden, Kristus hentyder til der, hvor han siger, mit rige er ikke af denne verden. Men fra denne verden kan man sende væsener ned til lavere verdener. Ligesom Martinus blev sendt herned. For at nedplante eller befrugte disse med denne højere verdens mentale impulser. Det er sådanne højere verdeners humane og kærlige indvirkning på og føring af de lavere verdeners psykiske og fysiske udvikling, vi kalder verdensgenløsning. Og de jødemennesker, igennem hvilke denne kosmiske bevidsthedsforplantning finder sted, forplantning, det er ligesom at plante et frø eller en plante i jorden. De jødemennesker, igennem hvilke denne kosmiske bevidsthedsforplantning finder sted, kalder vi verdensgenløsere. Ja, 1895. Et helt igennem synligt eller fuldkomment jødemenneske har vi i Jesus af Nazaret, eller verdensgenløseren Kristus. Et jødemenneske kan altså i kraft af verdensgenløsningsprincippet atter fødes på jorden, når det i en højere verden har oplevet den store fødsel og den heraf affødte kosmiske bevidsthed og åndelige suverænitet. Med denne bevidsthedstilstand er væsenet blevet absolut immun over for alt, hvad der kan betyde fristelser eller tendenser, der er af underminerende art for bevarelsen af det pågældende væsens 100% kosmiske kapacitet. Verdensgenløseren kan ikke være en person, der kan fristes af den enpolede sværes dødbringende tendenser, og derved føres nedad. Hans mission kan kun befordres af et væsen,
der i en hvilken som helst nedværdigende situation, der måtte påføres ham af de væsener, han skal forløse eller frelse, stadig står åndeligt suveræn og ubesmittet. Det må man sige, at Jesus gjorde. Bag enhver korsfæstelse, ligegyldigt af hvilken art, ligegyldigt om det er en spiring af hans kødelige legeme til et kors, eller det er en besudling eller løgnagtig forvanskning af sandheden om hans ord og væremåde, affødt af intolerancens og bagtalelsens mentale forrådnelses fantasier, står verdensgenløserens mentalitet urokkelig. Også andre almindelige mennesker, vi kan blive korsfæstet dagligt af en buschauffør før, der skriger umotiveret af os, og, eller nogle andre, der kommer og roger os ind i hovedet, og, eller andre ubehageligheder. Så gælder det jo om at vende den anden kendt til og sige, at være glad, fordi at de overfuser og sparker lidt på en og sådan, fordi så betaler man jo karma af, og det er jo ikke deres skyld, så det er jo ens egen energi, der vender tilbage. Så når man er så heldig at opleve den slags dårlig behandling, så må man jo tage imod det, og hvis man så tager imod det, ja, så er karmaen betalt, så er det ophævet. Hvorimod hvis man råber op og bliver vred på den person, der skiller en ud, og så er man ikke, så er man lige vidt, så har man ikke renset noget karma, og så er regnstykket, det så står der stadig og venter noget forude, men altså finder man sig i det, accepterer det, og så er man kommet videre. Det er jo sådan, man meget hurtigt kan avancere, hvis man kan finde sig i det hele. Ja, det var min egen tilføjelse. Så på den måde er der mange små korsfæstelser for det åndelige menneske, eller for os almindelige mennesker. Og hvis vi så finder os i dem, så som sagt kan vi bruge dem som gødning til at komme frem efter. Hvorimod hvis vi bliver sure og ikke bruger, så er det spild af tid, så både for den, der korsfester os, og for os selv. Så de er jo kun postbud for vores karma, dem der generer os. Det er jo ikke deres skyld, de er bare postbud for den energi, vi selv engang har sendt ud, og nu kommer boomerangen så tilbage. Ja. Igennem ham udstråler livets lys direkte fra Gud, Kristus. Det er netop uovervindeligheden og uforgængeligheden af dette lys i ham, der garanterer menneskehedens forløsning. Der hvor Guds stråleglans direkte, klart og ufarvet lyser, kan ingen undergang finde sted. Der opstår visdom, velsignelse, skabeevne, fred og glæde, ganske uafhængig af fysisk og psykisk korsfæstelse, tortur og lemlæstelse. For dette guddommelige strålevæld i psyke, tale og væremåde, må nattens domæne vige. 1896. Når I-menneskets forvandling til J-menneske hidtil ikke har kunnet finde sted på jorden, og denne forvandling således kun kunne opnås på en anden og endnu højere udviklet klode end jordkloden, skyldtes det foruden det tidligere nævnte også den omstændighed, at det særlige forhold, af hvilket den videre udvikling eller den totale oplevelse af den store fødsel betingedes, ikke fandtes i jordsfæren. Det, der således manglede, var livsmysteriets løsning åbenbaret som konkret og absolut videnskab. Og da en sådan videnskab var det absolut eneste, der kunne tilfredsstille det nu på alle felter modne i menneske, var der således ikke på jorden nogen som helst mulighed for i mennesket til at opnå denne tilfredsstillelse,
det er der nu med det tredje testamente af Martinus, for det er den intellektualiserede kristendom, altså fremlagt logisk som en kærlighedsvidenskab. Livsmysteriets analyser og den her igennem åbenbarede løsning eller afsløring kunne umuligt blive til konkret eller absolut A-viden, hvilket vil sige vågen, dagsbevidst kendsgerning. Det kan den nu, bygget på logik, og når den ikke kunne blive til A-viden, kunne den heller ikke blive til B-viden, der er det samme som vågen, dagsbevidst praksis. Men når den ikke kunne blive til praksis, kunne den ikke blive til C-viden heller. Det kunne den heller ikke. Hvilket vil sige til vane eller talent. Den på livsmysteriets sande løsning eller tilværelsens absolute sandhed baserede væremåde kunne således umuligt på jorden blive til et fuldkomment talent for I-mennesket. Og da dets forvandling til J-menneske netop urokkeligt betingedes af dette talent, forstår man, at væsenernes reinkarnation i jordsfæren, som tidligere nævnt, måtte standse her. 1897. Ved den næste inkarnation måtte I-mennesket da fødes i en sfære, hvor den absolute sandhed ikke blot var dogmer, men også eksisterede som konkret, dagsbevidst, almen videnskab. Nu er dette forhold imidlertid ved at blive ophævet. Nu behøver de jordiske I-mennesker ikke mere at fødes på en anden klode for at opnå den store fødsel. Fra og med verdensgenløsningens nuværende store impuls og indsats er livsmysteriets løsning eller verdensbilledets konkrete analyser i sin helhed i form af åndsvidenskab nu blevet født og manifesteret i jordsfæren. Det er da bedre end nyhederne, det her. Det er da en epokegørende verdensradionyhed. Ja, det er bedre end det er på linje med her i London. Altså, Hitler har overgivet sig, og Danmark er frit. Det er jo stort. Hele verdensbilledets struktur, både dets timelige og dets evige detaljer, forekommer nu i kosmiske analyser, der udgør sammenhængende tankerækker, logisk opbyggede som konkret næring for intellektet eller forstanden. I kraft af væsenernes egne erfaringer i livets bog, som er livet, sammenholdt med disse analyser, bliver den virkelige sandhed om verdensbilledet til levende, konkret virkelighed. Den udviklede eller åndelig modne forsker, man er netop ikke religiøs troende mere, men man er nu forsker, livsforsker. Den modne forsker kan således ved hjælp af sit eget erfaringsmateriale eftertænke og derved kontrollere enhver førende detalje, enhver førende foreteelse i verdensbilledets kosmiske analyser, og derved nå frem til ved selvsyn at opleve disse som konkret viden, sandhed og virkelighed. Disse verdensbilledets kosmiske analyser iklædt intelligensmaterie og dermed gjort tilgængelige for almindelige intellektuelle sanser som kontrollabel videnskab og dermed blevet overført fra følelsens
og instinktets domæne, hvor man kun var troende, hvor de kun var tilgængelige som ukontrollable trosdogmer eller profetiske postulater, til forstandens og den vågne dagsbevidstheds klare realistiske område. Hele verdens, det Jesus kun kunne fortælle i lignelser, metaforer og billeder, kan nu forklares i intelligensmæssige klare begreber og ord, man kan forstå direkte, ikke som lignelser, metaforer og billeder, men som videnskabelige fakta. Først, hvis man gennemprøver det i sit forhold til sit eget liv, og så det er ikke, man skal ikke tro på dem, uden at gennemprøve dem. Ligesom Krishnamurti siger, man må selv finde ud af, om det er rigtigt, hvad man får at vide der. Man skal ikke bare være enig, uden at efterprøve, gennemtænke og prøve at analysere og prøve at kontrollere det. Ellers ville det jo være trosdogmer igen, der byggede på overtro og indbildning og suggestion. Hele verdensbilledet, dets psykiske eller åndelige, såvel som dets materielle eller fysiske side, er dermed blevet til håndgribelig eller konkret virkelighed. Og da denne viden kun kan afføde væremåden, at elske sin næste som sig selv, og forståelsen af, at alt er såre godt, samt klarsynet af væsenernes egen udødelighed eller evige eksistens som et med guddommen, forstår man, hvordan det nuværende udslag af den kosmiske verdensimpuls eller verdensgenløsning har banet vej for i-menneskets forvandling fra at være et uindviet til et indviet jordmenneske. Nu, da livsmysteriets løsning er blevet tilgængelig på jorden som A, B og C-viden, vil jordmenneskeheden i de kommende århundreder blive vidne til mange i-menneskers forvandling til begyndende J-mennesker. Den store fødsel vil efterhånden blive til en almen begivenhed i jordsfæren, noget lignende som tilfældet er med den almindelige fysiske fødsel. ...1898. Men dyrets forvandling til menneske er ikke blot et spørgsmål om kosmisk bevidsthed eller evnen til at opfatte eller sanse i kraft af kosmisk klarsyn. Den er også, som vi allerede ved, en forvandling af væsenets sympatiske anlæg eller kønslige struktur. Ja, det er jo netop denne forvandling af væsenets seksuelle struktur, der er den sande og virkelige årsag til væsenets mentale eller bevidsthedsmæssige omskabelse fra dyr til menneske. Og for øvrigt til absolut alle de øvrige særlige mentale stadier i det kosmiske spiralkredsløb. Med væsenets forvandling fra den seksuelle enpolethed til den seksuelle dobbeltpolethed ophører det altså med at være et specielt hankøns eller et specielt hunkønsvæsen. Når denne forvandling er sket, og væsenet derved ikke længere hverken er mand eller kvinde, men fremtræder med begge sine poler, den maskuline og den feminine, i fuldstændig jævnbyrdighed eller balance, da indtræder den store fødsel i dets psyke. Denne polernes jævnbyrdighed var jo netop betingelsen for, at den store fødsel kunne blive til virkelighed. Med nævnte jævnbyrdighed er ikke blot evnen, men også begæret efter at elske den tidligere seksuelle rival og fjende, væsenet af eget køn, opstået.
individets sympatiske eller seksuelle anlæg har udviklet sig til en struktur, der således bringer det til at kunne elske alle, uafhængigt af den gamle kønslige indstilling, som det ikke mere besidder. Det kan altså i ordets virkelige forstand rent organisk opfylde næstekærlighedslovens store påbud. Du skal elske din næste som dig selv. Må jeg tilføje, at jeg tit har været sur på mig selv. Mit hjerte er iskoldt, og har jeg sagt i 30 år. Men hvorfor elsker man mindre og mindre? Hvad sker der med mennesket? Det er jo ikke ens egen skyld. Det er jo fordi, det er en organisk struktur, der skal ændres, der skal forvandles. Krishnamurti også var inde på, det er en biologisk forvandling faktisk. Det er noget, på den måde er det noget fysisk også. Så det er ikke ens egen skyld. Man kan ikke forcere det. Man er nødt til at gå igennem stadierne. Det kan altså i ordets virkelige forstand rent organisk opfylde næstekærlighedslovens store påbud. Du skal elske din næste som dig selv. Da dette i virkeligheden også betyder, at man elsker Gud over alle ting, bliver man således i kraft af den seksuelle forvandling fra enpolethed til topolethed identisk med inkarnationen af alle loves fylde. J-mennesket adskiller sig således fra det uindviede jordmenneske ved, mentalt eller åndeligt set, ikke at være en mand, og kan derfor ikke være partisk for en kvinde, ligesom det også adskiller sig fra jordmennesket ved heller ikke at være en kvinde. Det kan derved heller ikke være partisk for nogen mand. Det ser og elsker det guddommelige, det virkelige evige noget, det absolut gudesønlige, der i et hvert jordmenneske begynder at åbenbare sig hinsides og dermed uafhængig af organstrukturen for den dyriske mentalitet og livsudfoldelse eller den enpolede seksualisme. Det er ikke den ydre enpols prægede kropslige struktur, det er ikke det specielle hankønsvæsen eller det specielle hunkønsvæsen, der er det endelige og virkelige objekt for J-menneskets eller det indviede og kosmisk fødte menneskes seksuelle dragning. Det er det begyndende gudesønlige væsen eller mennesket i Guds billede bag manden og kvinden, der er udløsningsobjektet for det kosmiske, topolede væsens kærlighed. At den dobbeltpolede, eller rettere sagt, topolede seksualisme i første instans bringer individet til at drages imod sit eget køns ydre seksuelle struktur, er naturligvis en selvfølge og ændrer ikke foranstående princip. Hvis den skabte seksuelle tiltrækning eller dragning ikke netop var en sympati for væsenets eget køn, var den jo ikke en ny sansetilstand eller kærlighedsevne. Den ville slet og ret kun være enpolethed eller en evne til at elske det modsatte køn. Da en sådan evne i forvejen eksisterer helt op til overdimensionerede former, ville væsenets udvidelse med en sådan ny evne være totalt meningsløs og absolut stridende imod den urokkelige logik, der danner det faste grundlag i alle andre former for naturens skabelse. Det er livets mening eller guddommelige hensigt med jordmenneskehedens nuværende og kommende udviklingsepoke at sætte dens individer i stand til netop at kunne elske hele den serie af væsener, der udgør deres eget køn. Og som de i dag mere eller mindre må føle som rivaler og som en medvirkende hindring for opnåelsen af den for dem gældende højeste form for livets gunst eller lykke, nemlig besiddelsen af eller ejendomsretten over det modsatte køn.
Jeg kan se tigeren, den har det lige sådan. Kun evnen til at elske dette deres eget køn kan fjerne al rivalisering og den heraf affødte skinsyge, som er sædkimen til absolut alt, hvad der kommer ind under begreberne antipati, vrede, had, krig, mord og drab, etc. Ja, det kunne være, at vi skulle holde en pause. Det tror jeg, vi gør. Og så søger man næste video ved at skrive i søgefeltet. Der skriver man den højeste ild. Det er kapitlets navn, som går gennem hele femte bind af livets bog om det evige liv. Man skriver den højeste ild KAP 14 del 28. Ja. Symbolet det levende væsen. Uden på alle livets bøger og det tredje testamentes symbol. Det levende væsen er det også. Man skriver den højeste ild KAP 14. Hvad var det jeg sagde? Del 28.